Christian Eriksen, skal han til United, skal han til Tottenham, skal han til, bliver han i Brentford? Det er de tre muligheder, der er. Og Romano, han skriver, ikke Romano skriver, for en time siden. Christian Eriksen, han beslutter sig snart, han laver beslutning om sin fremtidige klub snart. Manchester United, de har budt på ham, og Brentford er også stadig in the race. Tottenham har også budt, som vi har hørt, men jeg læste også for to timer siden, at Tottenham ikke har budt på noget. Ikke har budt på Eriksen. Og nu skal vi lige se, læse det her. Det er utroligt interessant, det der står hernede. Ikke? Tottenham er fokuseret på en højre bak, center bak og en striker, efter de kom lige tre signings. Hvem har de signet? De har signet Bissouma, Perisic, og så er der en, jeg har misset i Tottenham. De signede Perisic, Bissouma, og så den sidste, det kan måske lige skrive. Så de har allerede lavet tre signings i Tottenham. Så spørgsmålet er, om Tottenham egentlig er i ræset, egentlig er rigtig i ræset til Eriksen. Igen, jeg har prøvet at analysere det her før, og nu har jeg har ikke United-hatten på. Eriksen, han er 30 år. Vi tager den lige op igen, okay? Christian Eriksen. Ja, vi har lavet en video med det før, men nu er vi ved at være der. Christian Eriksen. Okay. Se her. Christian Eriksen. Skal en engelsk op? Eriksen. Han er, nu skal vi se her. Manden er 30 år. Bliver 31 næste år. Okay. Hvis han fortsætter i Brentford, ja, så kommer han til at spille fast hele ugen. Han er den største stjerne i Brentford. Han er guden i Brentford. Han er deres største spiller nogensinde i Brentford. Husk at Brentford, de rykkede første år i Premier League her, var det for første gang i, hvad var det, det var? Var det 50 år? Var det 56 år, tror jeg, det var, vi lavede en video med for et år siden. Jeg kan ikke huske præcis. Der vil han være den største stjerne. Han vil spille hver gang. Men han vil ikke kun de vigtige vinder i Premier League. De kan da godt vinde FA-koppen eller Liga-koppen, hvis de rammer den i røven og går op i en høj enhed. Men ja, der bliver ikke nogen titler, noget som helst. Og derfor så synes jeg ikke, at det giver mening at fokusere på info. Jeg ved godt, der snakker om familien og så videre skal være i London og så videre og så videre. Brentford ligger i London, gør det ikke det? Så må lige sørge, hvis jeg ikke lige har styr på geografien i England, for det har jeg sgu ikke særlig godt, vel? Nej, det er sgu for ærgerligt med Eriksen i Brentford. Er det ikke det? Er det ikke det? Jeg synes, beslutningen om, han skiftede til Brentford, det var jo rigtig, rigtig, rigtig fint. Når I kan ikke se, hvor det kan. Beslutningen var jo rigtig, rigtig fint, at han skiftede til Brentford. Det var da rigtig rart. Han kommer lige tilbage og tager halvår i Brentford. Rigtig, rigtig godt. Det var den rigtige beslutning. Hvor var han henne? Jeg troede, han ville stoppe karrieren efter sidste år. Det sagde jeg mange gange. Det tror jeg virkelig. Men han skal fandme ikke fortsætte Brentford. Hold op. Det er stadig det største navn, vi har på landsholdet. Han skal altså op. Han skal have nogle bedre medspillere, så han selv også kan blive bedre. Man stopper aldrig med at udvikle sig. Ikke? Det skal han have. Okay, han skal have nogle bedre medspillere. Okay. Han skal også spille Champions League, eller i hvert fald Europa. I Champions League kan han spille med Tottenham. Men der er ikke nogen, der er ingen garanti for, at han spiller hver gang i Tottenham. Det er ingen garanti. Nu kan det komme ind og har et lille andet system. Altså, mindre han skal spille tilbage på midtbanen, ikke? Fordi hvis de tre forreste på Tottenham, det er Kane, Son og Kulusevski, så skal Eriksen spille mere dyb midtbanespiller, Pirlo-stien-agtigt, ikke? Det vil jeg nok forestille mig, at han skulle. Og der ved jeg ikke, om han skal spille hver gang for Tottenham. Jeg ved ikke, hvad Kontes planer er. Jeg tror, United, der vil han starte inden... jeg tror faktisk, han vil starte lidt mere United end Tottenham, men uden at vide det. Og jeg synes, at det ville være så trist, hvis han skiftede til Tottenham. Jeg vil selvfølgelig rigtig gerne have til United. Det er klart, det er en stor drøm, jeg har. Det er klart. Men igen, han har spillet i Ajax, Tottenham, og så Inter og Brentford, og så Tottenham igen. Så slutter han karrieren, så må vi gå ud fra, at så han næste gang skal skifte klub. Der er måske 33, måske om 3 år vil det give mening at skifte klub igen til et eller andet. Vi må forvente, at han ikke kommer til at ramme en større adresse. Det her, det er hans sidste mulighed for den helt store adresse, tror jeg. Jeg kunne da godt være om 3 år, han lige skifter til Barca. Det kunne da være rigtig fedt. Så er jeg den første, der klarer på hænderne. Det lover jeg dig for. Men det er nok hans sidste mulighed for at skifte til den helt store adresse. Og der synes jeg, det vil være waste at skifte til Tottenham,
som den sidste store adresse, og så slutte af i Tottenham. Han elsker selvfølgelig Tottenham, nu har han været der pisse lang tid, men jeg synes, at det vil være waste, når han har mulighed for en større adresse i United. Ikke? Så det er det, jeg argumenterer for. Når jeg søger lidt mere dybdegående på det, så er det svært at finde nogle ordentlige nyheder med Eriksen. Der står, at der står en masse om United, Brentford, der står, ja, han siger, at Brentford er stadig ræset her, men det står der ikke ret meget om. Og så står der, at Tottenham ikke har budt på ham. Det står der også. Der står så meget lort, du ved, ikke? Så det er svært at blive klog på Eriksen. Der står ikke ret meget. De holder nok kortene rigtig tæt til kroppen. Ham og agenten og så videre, det er de gode til, ikke? Og da han var på Eriksen, han var på landshold, med landshold her i Nations League her for nylig, der ville han sagde ikke et ord, han sagde bare, det kommer jeg til at svare på. Ja, ja, men i fremtiden, ja, nu spiller vi fodbold her, og så svarer vi ikke, ja, de spurgte ham selvfølgelig, hey, hvad så, du ved, ikke? Det er ufattelig interessant, ikke? Det er det. Fordi hvis United kan få De Jong og Eriksen, så begynder det at smage noget, ikke? Så begynder det at smage af lidt i United. Ikke fordi, at det er noget vindermesterskab eller som helst, så begynder det at smage af noget. Hvis United kan få Eriksen på en fri transfer og signe De Jong til overpris, så går jeg fuldstændig amok. Så er det sindssygt lækkert. Det er det. Men hvis Eriksen skifter til Tottenham eller bliver Brentford, det vil være en kedelig beslutning. Det synes jeg virkelig. Også selvom jeg ikke er United-fan, så synes jeg, det ville være kedeligt at komme tilbage til Tottenham. Men Ronaldo var lidt noget andet, han skulle tilbage til United, synes jeg. Eriksen, ja, det er sgu kedeligt. Lad os se, hvad der sker. Det bliver vanvittigt spændende med Eriksen, og det kan godt være, at det kommer i dag, i morgen, i den her uge. Jeg tror på den her uge, altså når Romano skriver det her, når man skriver det her, så tror jeg på Eriksen afklaring i denne her uge. Det kan også godt være, det om 2 uger, 3 uger. Men Eriksen afklaring i denne her uge, det virker realistisk, ikke? Goddags, vi finder ud af det, Eriksen. Jeg tror stadig mest på Tottenham, men jeg håber selvfølgelig United, ikke? Vi ser, hvad der sker. Puh, er det spændende. Hey.